Hej Valentine, hvor er det dejligt at se dig. Der er sommer over Danmark, og du sidder parat til at høre, hvad det er for nogle budskaber, der er blevet trukket til dig her i juni måned. Men inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og hvis du vil have budskaber privat til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Du booker din tid på min hjemmeside heroppe, og så vil jeg lige slå et slag på, at hvis du har brug for noget mere viden omkring dit specifikke stjernetegn, så vil jeg anbefale dig at blive medlem af VIP-gruppen. Så får du adgang til alle stjernetegn og alt andet VIP-materiale. Det koster 79 kroner i måneden. Og der er ingen binding, det vil sige, at du kan tilmelde dig i dag, opsige abonnementet med det samme og stadigvæk have adgang måneden ud. Der får du længere video, der er ingen reklame, og der er meget mere kød på benet. Så vil du gerne have noget mere information, så bør du altså blive medlem i VIP-gruppen. Du kan læse meget mere om, hvordan du bliver medlem i teksten her under videoen, eller også går du blot til forsiden på YouTube-kanalen Din Klaverjant Vicky Starot og trykker på Bliv medlem. Men vi skal i gang, kære vandtegn, og når jeg går ind og kigger i din kort, så bliver jeg helt forpustet. Der er noget, du skal lære, og du har fandme ikke lyst til at lære det. Altså, det er da irriterende. Hvorfor er det, at jeg skal igennem det her en gang til? Har jeg ikke været her mange gange nok? Du rammer panden mod muren. Der er noget, du ikke gør rigtigt. Der er noget, du nægter at kigge på. Der er noget, du ikke ønsker, eller måske ikke har indsigten i, hvordan du kan beskue din situation fra en anden vinkel, end den vinkel, du befinder dig i lige nu. Når vi havner i gentagelsen, det kan være i datingmiljøet, hvor vi møder den samme person med et andet ansigt, men personligheden i bund og grund er den samme, så er der noget, du skal lære. Møder du den samme udfordring i din hverdag, det kan være det er det samme triggerpunkt. Det kan være det samme, der udløser en angst eller en destruktiv følelse, tanke inde i dig. Det skal du lytte til, fordi lige nu der bliver du trigget. Det er interessant at spørge, hvad er det, du bliver trigget på? Djævlen dukker op i dit oplæg. Djævlen, han er pisseirriterende, fordi han er vores store skyggeside, han er vores afhængighed, han er den der følelse af stress, af mindre værd. Det er ham, der aktiverer alt det, der er så fanden svært i livet, alle de røde alarmer. Og der er noget, dit system virkelig reagerer voldsomt på lige nu. Og det kan være mangel på penge, det kan være bekymringer for fremtiden, det kan være, ja, muligheden er mange. Men det er vigtigt, at du lytter til din indre djævle, at du lytter til det stress, den overbelastning, eller det der er så skidesvært lige nu. For det kommer. Det kommer af en årsag, og det kommer, fordi at der er noget, du er nødt til at forholde dig til. Den her sårbarhed, som du mærker ret intens, den har du lige nu energien som i, ej, jeg nægter at forholde mig til det. Jeg vil ikke, jeg kan ikke, jeg magter det ikke. Nu er det min tur, jeg vil den vej, jeg vil ud i livet. Jeg vil have det der job, eller jeg vil have den der partner, eller jeg vil, det kan simpelthen ikke være rigtigt, at jeg skal sidde her og gumle i det samme stykke træ igen og igen og igen. Men jeg er simpelthen nødt til at sige til dig, kære vandtegn, der er noget, du skal lære. Uanset om du ønsker at lære det eller ej, så havner du i den her gentagelse, den her pinagtige situation igen og igen, fordi at der er noget rigtig væsentligt, du ikke får taget hånd om.
Og måske det her, det handler om, at du skal blive bedre til at implementere dig selv i processen og spørge, what's in it for me? Hvad får jeg ud af det? Væk skålen. Kortet The Lovers taler om dyb indsigt. Og vi har livets træ her, hvor de to brødre holder hinanden i hånden og ved at finde ud af, hvordan de kan blive grounded, få kontakt med sig selv, så de bliver en bedre version af sig selv. Og du står altså i en proces lige nu, hvor du lidt har et ben i hver lejr. Tingene går saksusme langsomt. Du vil gerne have, at tingene gik stærkere, men det kommer ikke til at gå stærkere, fordi at du er travlt med at skulle møve dig frem. Du er nødt til at få lidt ro på. Og så er du nødt til at kigge dig selv i øjnene og sige, hvad kan jeg gøre anderledes? Hvad kan jeg oprigtigt gøre anderledes ved min nuværende situation? Hvad vil hjælpe min situation lige nu? Fordi du lever lidt i overhældningsbanen. Og uanset om du er ramt af sygdom, stress eller andre bekymringer, så det universet rigtig gerne vil have, det er, at du begynder at se tingene fra et andet perspektiv eller en anden vinkel. Og for at du kan se tingene i et andet perspektiv, så er du nogle gange nødt til at flytte dig. Og du har satme ikke lyst til at flytte dig lige nu. Du har været i proces længe nok. Og don't shoot the messenger. Jeg er bare budbringer her. Men du er altså på vej til at skabe nogle store forandringer. Og forandringer er skidesvært. Særligt når vi skal til at distancere os, eller skabe forandringer i vores hverdagsliv, eller vores opvisninger, eller vores måder at leve på. Og særligt når det handler om, hvordan vi kan blive mere selvkærlige, og inkludere og involvere os selv i helhedsprocessen. Hjulene drejer til din fordel. Og det kræver, at du er nødt til lige at få skabt noget jordforbindelse. Det er jo generelt et budskab til alle stjernetegn i den her måned. Fordi der er store forandringer på tapetet. Jeg kan afsløre for de 12 stjernetegn. Alle stjernetegn har fået døden. Og døden taler om transformation. Du får det ikke her i vandtegnets læsning. Men der er stadigvæk forandringer til dig. Og du har satme ikke lyst til de her forandringer. Men altså, nogen siger forandring fryder. Og det gør de altså i det her tilfælde. Der er noget nyt, der er på vej. Og der er noget enormt powerfult og stærkt. Der er ved at have sit indpas på dig. Og det rammer dig dybt i din sjæl. Og måske det her, det er en form for skamfuldhed, eller noget du er flov over, eller på anden vis lige pludselig er blevet meget bevidst om. Tag ikke fejl af, hvor åndelig åben du også er her i juni måned. Men jeg vil altså sige til dig, kære vandtegn, der er en fremgang, og der er virkelig en fremgang i kærligheden. Er du single derude, jamen så vil jeg bare lige sige, læg lige mærke til bærenes ridder her. Den her lækre, smækre mand, som byder sit bære til dig, og du dukker op som bærenes dronning herover. Du er klar til at modtage. Det feminine og maskuline. Så der er altså virkelig noget omkring det her med, giver du måske for meget? Giver du måske i virkeligheden lidt for meget af dig selv? Så du ubevidst ikke har overskud til at lukke kærligheden ind, fordi du kommer lidt til at stå med ryggen til ham der, den lækre, smækre, bærernes konge.
Og hvad er dit bærendes konge? Jamen måske er det en ny partner. Måske er det kærligheden til dig selv. Måske er det det, at du fornægter lykken eller det gode liv til dig selv. Fordi bærendes konge, han kommer med de 10 bærer. Det er lykke, glæde, partnerskaber. Det er harmoni, og det er følelsen af at være helet og ovenpå. Hmm. Men for at dit sår kan hele, så er du nødt til at fylde dit eget bæger til at starte med. Og der er altså noget, du ikke ønsker at lære eller ønsker at se på, som gør energien føles en lille smule stagneret. Når jeg så kigger på et tema til dig her for juni måned, jamen så får du kortet nature, og du får kortet partnerskab. Så det er vigtigt, at du kommer ud i naturen. Det er fuldstændig ligegyldigt, om det er i skoven, eller om du er på stranden, eller om du er i storbyen, men det her med, at du kommer ud. Og det er fint at mingle med andre. Det gør du godt af lige i øjeblikket. Du har godt af at være social. Men der er altså noget, du kæmper med. Og du har sagt sus med barrikaderne oppe. Måske er det på tide at smide barrikaderne. Og så give dig selv lov til at have det lidt sjovt. Der er i hvert fald noget nyt på vej. Du kan bare ikke se det lige nu. Og det er frustrerende. Det er mega frustrerende. Men træk vejret og have tillid. Du er næsten i mål. Jeg har trukket et krystalkort til dig, og du får tyrkis. Jeg er stærk i krop og sjæl. Jeg healer mig selv og styrker mig selv fysisk og åndeligt, så jeg kan yde mit ypperste. Så tyrkis kunne virkelig være en krystal, du kunne samle kræfterne på her i juni måned. Du har fået et budskab fra din skytsengle, men englene vil altså have, at du skulle have 2 budskaber. Så her kommer de. Det første budskab, det er i kaos, at al udvikling sker. Tro på dig selv. Det gør vi. Du gør det så godt. Derudover får du også, vi ved, du tvivler på os lige nu. Men vi er altid ved din side. Vi sender dig healing. Så du bliver altså healet særligt på et meget sårbart sted i livet. Kære vandtegn, jeg springer lige ud igennem skærmen. Giver dig en kæmpe krammer. Og ryster dig lidt. Alt er okay. Det der uro, det mærker du, fordi at du er så tæt på et gennembrud til noget nyt. Og uanset hvad det er, du kæmper med lige nu, så tag lidt hånd om det. Kig lidt på det. Anskue det fra forskellige vinkler. Har du svært ved at se tingene i et andet perspektiv, så sig det højt. Del det med nogle mennesker i dit netværk, så du kan få inspiration til at kigge fra andre vinkler. Og ellers, så booker du en tid hos mig, og så skal jeg hjælpe dig lidt på retning her. Tusind tak, fordi du er her. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer mit opslag. Det gør mig så glad. Smid mig endelig en kommentar i kommentarfeltet herunder og fortæl, om du kender dig selv i videoen. Og så ses vi næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej!